Hej alle sammen. Jeg har fået nye LPS's, eller det er sådan lidt lang tid siden, jeg byttede mig. Men jeg ved ikke helt, om der er nogen, jeg gerne vil bytte tilbage. Sådan, fordi jeg savner sådan lidt, mine andre LPS's. Men ja, lad os nu komme i gang. Den første, som jeg fik, var den her. Skal jeg lige prøve at se, om den kan stå op. En Bambi. Fik jeg en anden. Okay, den her har jeg hele tiden haft. Den har været med i Bambis skjulte søster. Også den her. Og så fik jeg den her. Og jeg har ikke så mange Bambier, og jeg har bare et eller andet med Bambierne at gøre. Jeg elsker Bambier. Jeg kan gøre sådan her, så kan man bedre se deres hoveder. Det ser bare lidt mere creepy ud. Hvis jeg kan nå at sætte dem sådan her. Så derom kan jeg bare fjerne med make-up fjerner eller sådan noget. Eller nejlak fjerne, det er bedst. Ja, sådan. Nu kan man bedre se. Og så fik jeg en ko. Og det er min første ko. Første ko. Ja, og så den her har jeg ikke fået. Den er byttet væk med en af mine veninder, som så hedder Silguy. Og så ved det, ingen af dem har magneten. Nu kommer der først en magnet. Det er hunden. Nej. Sådan. Og så fik jeg... Skal lige finde dem. Den her. Og den synes jeg bare er mega cute. Og hun bare vil give den væk. Jeg ved overhovedet ikke hvorfor, men de er bare så nutte. Det her tager faktisk lidt tid, det her. Det synes jeg faktisk er pisseirriterende. Undskyld. Ja, det er bønt der. Forkert kat. Den her har jeg lånt af min veninde. Men så fik jeg en anden af mig, som så ikke står Laura på. Men det er fordi, jeg gider ikke hende at lede efter den nu. Ja. Undskyld. Så fik jeg 2 tvillingekatte. Så fik jeg den her mega cutie katte. Jeg leger den af mor til den, fordi begge to er mega cutie. Så fik jeg den her. Hvordan hen der? Så fik jeg 2 af dem her. Den ene havde en fejl i øjet. Den her gik til Silguy. Det var bare lige min. Okay, se den her. Nu er jeg taget ud kameraet. For der er mange, jeg har fået af hende endnu, men jeg prøver lige at lede efter dem nede i min LPS-kasse. Den her. Mega creepy. Baxi hund. Og så var der også... Oh my fucking god. Undskyld, jeg bandede. Finder dem lige frem sådan. Nu har jeg også fået fat i rimelig mange at give mig. Undskyld, hvis kameraet rykker. Det er bare mit kamera. Det er helt vildt. Ja. Oh my god. Sådan. Og... den her fik jeg også af hende. Den her fik jeg af hende. Ja, nu viser jeg dem. Fik jeg også den her kat. Ja, sådan. Og så fik jeg en hund.
mega cute, og mange siger, de er grimme. Den her er altså, mange tror, det er en dreng, men det er det altså ikke. Det er faktisk en pige. Den har øjenskyg. Og så den her, og undskyld, der er et klistermærke på. Smadret væk. Og undskyld, hvis der er sådan et kraslam i baggrunden, det er bare min kat. Og en ræv. Min første ræv. Eller min første ræv, ja. Den er mega cute i huden. Oh my dog. Jeg har byttet mig frem til den. Den her, som jeg fandt i en sandkasse, jeg ved ikke, hvis det er, men hvis der er nogen, der kan genkende den, så kommentar lige. Den her. Og den her bille, og den vil jeg aldrig af med. Og den her vil jeg helt aldrig af med. Ups. Og den her. Så kommer der nogle andre, som jeg også har fået. Oh my god. Jeg rykker dem lige sådan. Undskyld. Den her. Oh. Ud med den, ud med den, ud med den. Den her. Og den har jeg haft mistet, fordi jeg har ikke kattetvilingepar. Ja, og så jeg kigger lige min LPS-kasse. Jeg prøver lige sådan at kigge. Ja, jeg fandt en mere. Ja, det var den sidste, jeg fik af hende, som jeg viser nu. Den her mega cute gammeldags chihuahua. Og jeg er også en chihuahua. Og jeg er også en chihuahua, så kan I se forskel? Eller kan I godt se, det er en chihuahua? Nå, men i hvert fald. Nå. Subscribe, kommentar, like og abonner. Hej!